Roskilde, bravo. Trafik er meldt til helikopter, der omflyves helipadden fra nu. Banen 29, det tillader start. Tillader start 29, jeg holder øje med helikopteren fra nord. Oskar Sierra, bravo. Change Air Force 502, Cessna departing 29 and now turning towards Valby. Change Air Force 502, did you copy? Stay behind the Cessna now departing, just lined up on the runway. Yeah, we'll stay behind 502. Change Air Force 502, thank you, military helipad direction 29, you can't land. Wind 270 degrees, 9 knots. Cessna be helipad 29, 502. Det over ved Buresø. Nu har jeg jo hørt Brits bog, og hun bor jo altså lige ned til Buresø. Det er jo ret tæt på, hvor vi bor. Jeg kan se vores hus herfra Buresø, så må det ikke vi kan finde hendes hus. Hotel 4 Echo 2, hello again, radar contact. Det er sgu koldt. Hvor kan vi komme hen herfra, Buresø? Information Oscar Sierra Bravo, vil egentlig gerne forlade frekvensen igen til Roskilde Tower. Der er ikke så meget at se heroppe i dag. Oscar Sierra Bravo, det er modtaget. Du har fortsat god tur, du må godt skrue 7000. Tak for det, jeg skruer 7000 igen. Oscar Sierra Bravo. ISR Flight 6 Spec ILS approach with circle. Ein runway in use 29er. Transition level 65. Wind 270 degrees 9 knots. Visibility 20 kilometers. Few 5,500 feet. Temperature 6. Dew point 5. QNH 1012. This was Roskilde Information Kilo. Og Roskilde Tower, Oscar Sierra Bravo er kommet i zonen via Valby 1400 fod. Oscar Sierra Bravo, du skal rapportere på højre base til Banner 29. Du kan forvente venstre efter den første afflyvning. Det forstod jeg, rapporterer, når jeg er på højre base 29 og forventer venstre runde efterfølgende. Oscar Sierra Bravo. Og fulde flaps. Og vi tjekker begge vinger. Yes. Ikke gå low. Gå low speed. Der. 65. Kom. Og ja. Og flaps op. Roskilde Tower, Oscar Echo Bravo, Bravo Echo, klart afgang. Oscar Bravo Echo, efter afgang, så bliver det vendt rundt til bane 29, tak til bane 29, vendt. Åh, for jeg clear, og vi må godt tage halv flaps. Åh, Roskilde
Tower, Oscar Sierra Bravo, drejer final 29. Oscar Sierra Bravo, bane 29, touch and go til land. Touch and go til land, 29, Oscar Sierra Bravo. Og vi har en lille smule vind over for venstre AS. Og vi er lidt højt. Og vi har halve flaps. Yes. Lad os få dem helt ud. Over tasken. Ja. Og flaps op. Og de er næsten op. Til højre, vi er Alfa Foxtrot. Til højre, vi er Alfa Foxtrot. Oscar siger bravo.